Camilla Rutter Juul, hvad skal vi forvente os af det danske landshold til Eurocup? Jamen, det er meget svært, synes jeg. Men vi skal selvfølgelig forvente, at vi kæmper røven ud af bukserne derude. Vi er underdogs i kvinderækken. Der er mange andre, der er favoritter til at tage medaljerne. Men jeg håber, at vi kan drille nogle af de gode hold. Hvem er det, I særligt måske skal ind og drille for at gøre det godt derude? Jamen, vi er blandt andet i pulje med Japan, som kan blive en ret vigtig kamp. Hvis vi kan være så gode og lave overraskelser, så vi kan slå dem, så bliver vi etter i puljen forhåbentlig, hvis vi kan slå USA også. Det er selvfølgelig vores helt store mål, at vi kan komme videre som etter. Vi kan også komme videre som toer, og så får vi en chance igen for at drille de gode hold. Men vi skal alle sammen gøre det rigtig godt derude, for at vi vinder over de gode hold. Men hvis man skal se sådan helt realistisk på det, hvad er sådan en realistisk målsætning for jer? Jamen altså, det er realistisk, at vi skal gå videre fra puljen. Et hold som USA, det skal vi helst kunne slå. Et hold som Japan er ikke et par, som vi skal slå. De har rigtig mange gode par og singler i verdenstoppen, så det bliver svært. Men vi skal videre fra puljen.